where sketches are awesome. You are gonna watch this video with a lot of sketches. Watch this. Goodbye. Hej Mathias! Hvad laver du, din kammersjuk? Jeg læser en bog. Min yndlingsbog. Den er så dramatisk. Og sørgelig. Jeg kan ikke klare det. Prøv lige at se, hvad jeg fandt. Ja, prøv lige at se, hvad jeg fandt. Prøv lige at se den. Det er en Lego-kuglepen. Den minder mig om min gamle hund. Kan du gætte, hvad jeg vil lave med den? Kan du gætte, hvad jeg skal lave med den? Nej. Jeg skulle lige klemme mig. Jeg skulle lige klemme mig. Men det jeg virkelig skulle lave med den, det kan jeg vise dig. Stil dig lige op. Okay. Får jeg forover? Ketchup. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. Helvede, au, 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 for helvede, au, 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 for helvede, au, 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 for helvede, au, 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 for helvede, au. Sponsoreret af Heinz Tomato Ketchup. Vi snakker om regnorme, men det er ikke i dag, for i dag skal jeg præsentere jer til sketchene her. I må have det sjovt med de her sketches. De er rigtig sjove, tror jeg. Jeg har ikke helt set dem endnu. Jeg håber. Mit navn er Tom Cruise. Vi ses.